Hej, mit navn det er Bille Stolbro Hansen, og jeg er certificeret hypnoterapeut og coach. Du er sikkert kommet herind forbi min hjemmeside, fordi du søger nogle svar på nogle spørgsmål, du har, eller måske nogle løsninger på nogle problemstillinger, som du har. Herinde på hjemmesiden, der har jeg igennem de sidste 7-8 år både samlet de mest gængse spørgsmål, som jeg får, inden folk kommer til hypnose første gang. Og dem vil du kunne finde under Q&A, som er herinde på hjemmesiden. Herinde på hjemmesiden, der kan du også læse lidt om, hvad hypnose egentlig er, og hvad hypnose ikke er. Fordi mange de har en idé om, hvad hypnose er, før de kommer, og tit og ofte hænger den ikke sammen med hvad det egentlig er. Det er også derfor, at jeg anbefaler folk, inden de kommer til mig, at de lige læser hjemmesiden igennem, inden de kommer. Herinde på hjemmesiden, der kan du også læse lidt omkring forskellige andre ting, jeg laver. Jeg har blandt andet meditationsaftener, hvor man kan lære at bruge sit sind på en anden måde. Jeg laver workshops, hvor man kan prøve, hvad hypnose egentlig er, og hvor kraftfuld hypnose er, og lære lidt omkring selvhypnose. Men kig dig lidt omkring, og finder du ikke din svar, så er du altid velkommen til at fange mig på telefonen mellem 8 og 9, eller sende mig en mail, som jeg vil besvare hurtigst muligt. Jeg håber, du finder det, du søger, og jeg håber også, at hvis du ikke finder det, at du vil kontakte mig. Tak fordi du kiggede forbi.